Så er det påskeferie. Og påske, jamen det er forår. Der er pisse meget sne, mand. Hvad fanden sker der? Jeg er taget ud at fiske. Og hvor jeg er taget hen, det er faktisk noget, du skal gætte. Fordi kan du gætte, hvor jeg er lige nu? Så kan du vinde den her præmie, der kommer herovre ovenover. Måden man gør det på, det er, at du skriver en kommentar under i videoen inde på YouTube, hvor du skriver, hvor jeg er henne. Tag for med. Det kan være, jeg afslører noget mere. Jeg vil sige så meget. Et godt lille tip, det er et sted, jeg har været før, og det har noget med regnbuer at gøre. Så følg med. Så fisker jeg med den nye syvdragsbræsten i en version, jeg selv kan lide. Det vigtige, når vi fisker det her, det er, at vi lader den synke, fordi det er ikke rigtig koldt ud her, så gennemløber den bare helt i kælderen. Vi lader den synke til 20, der er rigtig, rigtig dybt ude. Så det er sådan, jeg har brugt fisken. Og så bare langsomt indspinde. Det er altså træk. Thank you.